Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg er her for at fortælle dig... at jeg beklager, at det kom en sprogbrug. For jeg har valgt at ikke censurere noget den her gang. Jeg er gået all in, og så håber jeg bare på, at du kan holde det ud. Og jeg beklager meget, hvis det er lige i overkanten. Sorry. Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg vil gerne starte ud med at så sige, at jeg håber, du har haft en god sommer. Jeg har haft en lidt forlænget sommerferie, så jeg er tilbage nu. Og i det skal vi så simpelthen ned og deltage i Supernova. Jeg vender lige tilbage til spørgsmålet. Har du haft en god sommerferie? Det lyder godt. Det er jeg glad for. Og hvis du ikke har, så er jeg selvfølgelig ked af det. Så håber jeg, at din næste sommerferie bliver endnu bedre, eller din næste ferie bliver bedre. Jeg har pakket bilen og mangler lige at få de sidste ting med. Og så har vi sådan set kørt ud af døren. Jeg har min datter og min hund med. Jeg vil gerne have lov at fortælle dig her, at jeg har anskaffet mig en hund. Sådan, så du ikke sidder og tænker, hvorfor har vi ikke hørt om det? Det er sket lige før sommerferien, og der kommer en video. Bare rolig, den er på vej. Den kommer. Det er wuffen. Er der kig derinde? Wuffen. Er der wuffen? Og det ved folkene nede i Supernova ikke, at jeg har det der bitte fireben med. Så det håber jeg faktisk egentlig ikke rigtigt, at det gør noget. Men ud af døren. Jeg stiger afsted. Velkommen til 2022 Supernova. Ja, tak. De er på vej ud på WC, og jeg er lige landet i Svendborg. Og den første, vi skal ind og sige hej til, det er manden i køkkenen, selvfølgelig. Det er Svante Brink ham selv, og han står lige herovre ved at finde et eller andet moderne smart frem, som han skal bruge til det der moderne smart noget der, med det der moderne. Det er så godt. Så der er noget at spise. Noget at drikke sammen til. Ja, væske skal der til, for at maskineri kan køre. Og så har vi WC'erne. Sådan der, det var WC'erne. Og herinde, der har vi i gang i øvelseslokalet. De skal jo gerne blive helt vildt seje til i aften, når det hele står stablen. Og det var Tomasen, der sidder dernede i hjørnet og IT'er den helt vildt. Kanon, yes, godt. Moin. Og så går showet snart i gang, og det bliver helt vildt fedt, og der kommer masser af mennesker, og det bliver bare fedt. Så det er bare fedt med fedt på. Bah! Niels Bakke. Sådan der, yes. Det er mig. Jamen, jeg har sagt, at I var på vej ud for at skide. Nej, men... Så får vi lige noget spise her allerede før det hele. Det er faktisk vores form for middagsmag, og det er klokken 13.32. Bare lige for at understrege, at det er sent middagsmag. Og vi er sulten! Ja, jeg henter også købt mig. Jeg har ikke fået noget. Mega sned. Og den står på Svante. Pasta, pesto, bacon. Det ligger jo lige der. Jeg vender nok ind på facen. Sådan der. Nej, det er ikke facen. Det er ikke facen. Yes, tak. Det var facen. Sådan. Så har vi lagt. Så er lyset sat op, og de er i gang med at øve dernede bagved. Så det går bare derud, ja. Vi er ved at være klar til at åbne dørene. Der er kun kvarteret til. Vi har lige fået sat lys op. Det bliver så godt. Det bliver så godt, det bliver så godt, det bliver så godt. Altså, jeg vil gerne have, at det faktisk er sådan, at folk fortryder, at de ikke kom. Fortryder, at de ikke købte billetten. Fordi vi har det så fedt her. Det skal I være med til. Ja. Fedt. Tak. Woohoo! Yeah! Woohoo! Og det, I ikke fik med på videoen, det var, at jeg fik understreget, at jeg ikke måtte larme under streamen, fordi at det har jeg allerede gjort nogen tid nu. Og det er nemlig, fordi jeg skal lige af med det. Fordi jeg er nervøs. Hvad er der så lige gået glip af? Det er mig, der har været på WC. Dørene er gået op, og folk er allerede begyndt at komme. Og klokken er kun 15.08. Og se, den første, der er kommet. Nå, nej, ham har jeg set. Jeg har lige spørgsmål, er der en vlog i nu, hvor du ikke har været filmet på toilettet egentlig? Jeg tror, det er en låser. Velkommen til. Brian, han er på potten i Fredericia. Og en vips. Nej, det var da træls. Sådan en, der kan vi ikke lide. Kan du lige komme herned? Se. Der. Ja, det var bare WC. Det ser sådan her. Og så fine WC. Og sådan ser I ud. Og vi er så fine, yeah. I er så mega flotte. Jeg var lige lidt for glad for mødet med Åby, da han skulle have sin medalje. Eller sin præmie. Så jeg endte med at banke næsen ind i hans hoved. Så han endte med at få den næsen på. Så sådan kan det jo gå. Ja.
Det er da ikke noget, noget ved. Lokken på toilettet, eller hvad? Altså, de sidder filmet. Ja, det var der mange af. Men altså, i forhold til vlog herfra, ja, så filmede jeg også sidste år. Men det var på grund af næseblod. Det var ren action, jo. Det var blodigt, jo. Vi kunne lide det. Hvad? Nej. Siger du nej? Nej, jeg sagde ja. Du kan ikke lide det? Jeg sagde ja. Søl! I hørte det selv. Jeg sagde ja. I hørte det først her, ikke? Nej. Kom, sig hej til kameraet. Det er numsen. Skal vi lige se, hvor Kirsten er henne? Der var Kirsten. Hej med dig. Og så der var, okay, der var så på deres del der. Hej med dig. Har du noget at sige? Der ser vi Kevin Pedersen. Bare sidde der og lave balammer. De nominerede til årets vlogger er i hvert fald danske brumbasse, Kevin Pedersen, Kasper Drømme og Katrine Amslotten. Jeg synes, vi skal lige med hånd. Alle sammen nogen, der er virkelig, virkelig dygtige til det, de laver. Katrine Amslotten! Jamen, jeg har ikke rigtig forberedt nogen takketale. Jeg var ja, jeg tror at tak, det dækker det hele. Så har jeg ikke glemt nogen. Tusind tak og stort set. Hvem disse sjovere der er? De kommer her. De nominerede i kategorien Årets Humor er Orby Anso vi Anso Lord Mike, den danske brumbasse. Why thank you. What a gentleman. Nej, vi skal til årets short. Nej, det lyder lidt forkert. Årets humor går til... Det du ser lige her, det er en meget, meget forvirret mand. Faktisk så tror han et eller andet sted, at han er ved at blive udsat for noget, der hedder chikane, mobning, drilleri, kald det hvad du vil. Jeg tror, det er et teknisk problem. Der er en glitch i det. Jeg kan slet ikke forholde mig til, at det faktisk er mig, der har vundet den pris der. Så det er sådan lidt, what? Derfor så reagerer jeg udad til, som jeg gør, fordi jeg har slet ikke forberedt mig på det her. Jeg har ikke forventet det her. Jeg er i en kategori, hvor jeg ved, at det er større YouTubere, som har flere abonnenter, end jeg har. Jep. Sådan en som Årby, som jeg siger der, det jeg havde regnet med, at det var ham, der stak af med han. Det havde jeg vildt regnet med. Men jeg er glad for den, jeg er taknemmelig for den. Som du kan se, så står den lige herovre på min skærm. Ja, jeg er så glad for den, jeg har forstørret den lidt, for at I kunne se den samtidig. Yes, men jeg sad her og spillede dum. Eller fjollet, eller hvad jeg nu gør. Latterlig humor. Hummer. Nå, uanset hvad, så går der mange tanker igennem hovedet på mig, og jeg kan ikke helt forstå, hvordan det her det er gået til. Fordi det har jeg ikke lige forestillet mig, det var det, der skulle ske, og det har jeg ikke forestillet mig, det var der, jeg ville være. Så det er sådan lidt, what? Jeg er meget, det kommer meget, meget bag på mig, som jeg også står og siger på scenen. Yes. Så ved du det, så ved du, hvad det er, der foregår ind i hovedet på manden. Jeg tror, det er mobning, drilleri, en glitch, en fejl, en produktionsfejl, en et eller andet, så den ikke skulle have landet i skød på mig. Men det gjorde den. Og det var fedt. Det kunne jeg slet ikke komme ned over. Så yep. Lad os komme tilbage til videoen. Jeg beklager meget af de her afbrydelser her, men jeg synes lige, I skulle have dem med. Så I ligesom kan sætte jer ind i, hvad det egentlig er, der foregår. Hvorfor opfører han sig sådan? Uanset hvad, jeg er meget taknemmelig for den pris, og jeg er meget glad for dem, der har nomineret mig. Jeg er meget glad for dem, der har stemt på mig. Det begriber I slet ikke derude. Jepper. Tusind tak for det. Tilbage til videoen. Den danske brumbasse. Hvad er det? Ja, motherfuckers! Tag den, mand! Oven i købet Årby, fordi du er for sej. Hvor er du henne? Derovre et eller andet sted. Jeg er super glad for det. Jamen, det er faktisk også, fordi sidste år, der tudede jeg dengang, jeg kørte hjem. Det var faktisk lidt hårdt. Det var en lang tur, mand. Jeg bor oppe i Hobro. Det er over i Jylland noget, ikke? Jeg vil gerne lov at sige tak til mig selv. Fordi jeg er faktisk lidt sej. Jeg har ikke regnet med at komme ind i den kategori, der hedder humor, så det er faktisk lidt... Yeah. Jeg går ind under vlogger, så det havde I også set, ikke? Jeg er mega stolt af den her. Det må jeg skulle sige. Jeg ryster helt vildt. Og den der, den kom faktisk mega meget bag på mig. Og, ja, tak til dem, der har stemt derude. Ja!
til jer. Tak til det. Og tak fordi I har nomineret mig. Det styrer. Ja. Yeah. Stort tillykke, Brian. Kæmpe, kæmpe stort tillykke. Altså, jeg synes virkelig, det her det går helt vildt godt. Og det er så her, jeg tager over igen og laver ravage i tingene. Fordi vi skal til endnu et indslag! Yay! Yeah. Du skal kun udsættes for lidt, det er okay. Godt, godt, godt gjort, Brian. Godt gået. Relatable. Endnu en ting, ligesom vi er her for at hylde, det er de små fanbaser. Ligesom, hvordan man vokser, hvordan man forfølger. Og jeg er til at sætte dem gerne. Så har vi fået ryddet op herinde. Jeg har lige fået fjernet mit lys og alt mit udstyr, som jeg havde til at ligge herinde. Der er lige noget mad, der er noget mad til Woof, så den kan også få noget at spise, hvis hun har lyst. Hun reagerede ikke så positivt på det første måltid, så der er nok for mange ting og for meget input og sådan noget. Jeg tror, hun sover rigtig godt i bilen hjemme. Og vi har sat os til bordet. Vi skal til at spise. Og der kommer simpelthen to stykker. Og en barn. Og en barn, yes. Hvad vil du gerne sige? Vi skal spise. Jo. Til Andrea og hende, dennes søster. Vi vil gerne lov at sige tak for jeres stemmer. Det var rigtig, rigtig sødt af jer. Det gjorde simpelthen, at jeg vandt den her fantastiske pokal herovre. Nok ikke lige de to stemmer, men Kirsten, hun elsker mig også, men hun stemte ikke. Ej, hun elsker Andrea. Så den der, og hun elsker Andrea, uden at vide det, hvem hun er. Yes. Sådan der, mm. Godt, så vil vi sætte os ind til bordet og se, hvad vi skal have spist. Forret, der starter vi med en klassisk toastbrød, som har fået en tunsalat. Toppet med en lille smule dild. Til hovedretten kan I så glæde jer til nogle ovnstegte kartofler med ovnstegt kylling, broccoli, salat og en kold urtesovs. Og hvis I ikke skulle være med det, og hvis I synes, at det smager dårligt, så runder vi altså af med en jordbær cheesecake toppet med friske jordbær og krystalliseret hvid chokolade. Drikkevarerne, dem ser I, de er frit tilgængelige til bordet. Der er koldt vand i hanen. Vi har mere ud i køleskabet, hvis det er. Der er kommet vodka i den ene slåsejs, og vi skal lige gøre opmærksom på, at der var sket en lille fejl i kommunikationen. Så begge flasker er røget i med det samme, så den får så begge ben med det samme. Men maden kommer lige om lidt, og så vil jeg bare sige rigtig god appetit. Tak! Det var spændende, hans måltids uddeling og fortælling om, hvad han laver. Så det er bort af alle. Faren vil gerne sige noget. Det her, ikke? Også dengang jeg var dreng, der var det her en telefon. I dag der er det her chilleren. Ja, chilleren. Så det er det på en TikTok-trend. Okay, på en TikTok-trend. Ja, men det gør man ikke nu til dags. Eller det gør man nu til dags. Dengang jeg var knægt, der var det her. Du ringer bare til mig. Ja, jeg tager lige knoglen. Og i andre tilfælde, så er det den her, så er det alkohole. Ja. Ja. Ej, man skal ikke række tunge samtidig. Så tror man bare, at man er ved at sluge en gild. Det sagde han bare ikke, det der. Jo, det gør jeg faktisk. Jeg vil lige sige. Det var det, jeg vil sige. Vi har lige ramt 300 på kanalen. Vi liker den på facen. Det tror jeg nok, vi gør. Hvad? Jeg troede, vi havde 45 eller sådan. Jeg må bare se, hvor lidt barn følger med. Så er vi på vej hjem med det her fantastiske prisudstillingsapparat her, som skal hjem og stå et eller andet sted fantastisk på en eller anden fantastisk hylde med et eller andet fantastisk, fordi det er bare fantastisk. Jeg kører lige Kevin Pedersen her til futteren, så han kan komme nok til huset, og så er det hjem over til Hobrovski. Bosnielski. Og døren den er luski, så den skal jeg lige trykke på en knapski. Og den ligger selvfølgelig i den anden lomme, fordi jeg havde forberedt mig på, at jeg skulle bruge den hånd herovre, fordi det er den, man gør alt muligt med. Yeah. Vi kører hjem over, og så siger vi lige afsked til Kevin senere. Jeg er lige kommet til Fredericia med Kevin Pedersen, og så dumper vi lige ham af. Sådan der. Og det er faktisk næsten samme sted som sidste år. Containeren, vi plantede lyset på, den er lige heromme bagved mig, heromme bagved kulissen. Vi er landet i Fredericia, og vi er i gang, eller på vej. Vi er på vej til at sætte herren af omme bagved mig. Og det er jo Kevin Pedersen. Så det er jo så fint, og så dingler tøseren lige den vej der. Fordi jeg skal lige over nifle. Så yes, vi står lige her og strækker lidt ben, og så hopper han snart på tog. Og så er det hjemme med ham. Og så kører vi videre mod Hobro. Hobro med Fobobo. Nice, vi langer lige ind på facen. Kom med, Brian.
Krammer, vi skal have en krammer. Ja, godt husket, Kevin. Yeah. Ellers havde vi taget den uden for kameraet. Det er også været noget skidt. Ja, men det er så godt, vi har sådan en. Jeg, Hobro, datter, hund og alt det pjat der. Jeg vil bare sige, vi er kommet hjem. Jeg har fået smidt min datter i seng. Jeg har lidt svært ved at komme ned, kan jeg godt mærke, på grund af, at jeg har vundet den der dejlige, fantastiske medalje. Eller statuette, pokal, hvad man nu kalder det. Pris. Årets pris for årets humor. Jeg vil her gerne have lov at forklare, at der er døje med min batteri. Og ulempen er jo så, at jeg samtidig glemte mine resterende batterier nede i Supernova. Eller nede til awardshowet. Men Svante, som jeg har et billede af her, har fundet dem og tager dem med hjem til hans hytte. Og så skal jeg finde ud af, hvordan jeg får dem derfra og hjem. Yes. Så det er altså lidt en underlig slutning, den her. Jeg vil bare gerne sige, at jeg kom hjem. Jeg var rimelig hyped. Jeg var helt oppe at ringe. Klokken blev lidt over 12. Lidt over 1, tror jeg faktisk. Jeg tror, den blev lidt over 1, før jeg faldt i søvn. Men jeg skulle også lige have nogle billeder, som jeg havde gået og spekuleret lidt i et stykke tid. Og det er de her to her. Mælkevejen ligger lige hen over huset. Og der var stjerneklart den aften, da jeg kom hjem. Så det skulle også lige ordnes. Nu når jeg alligevel ikke kunne sove, så tænkte jeg, så gjorde jeg lige det. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.